Max, 7-0 mod AGF. Hvad var det for en kamp at stå i nede i forsvaret? Ja, det var fedt. Der var pres på hele tiden op i angrebet, det gjorde det meget nemmere for os nede i forsvaret. Det var meget nemmere at presse frem, der var styr på det. Det var fedt, det var en god kamp. Det var fedt at kunne forsvare frem, i stedet for at vi skal ligge nede i feltet i 100 år og klire bolden af, men ligesom kan bo frem og spille frem og ligesom også være mere offensiv. Du gik ud og skadet til sidst. Hvad skete der? Jeg fik et vrid i min hofte, men jeg tror ikke, det er så slemt, så jeg tror, jeg er klar igen på mandag. Det lyder godt. Du er skiftet til Brøndby fra Kolding. Kan du ikke prøve sådan til fansene og forklare lidt, hvordan det har været for dig at tage det skifte? Det var rigtig, rigtig fedt. Det var, altså i starten der var man jo lidt bekymret for, at nu skal jeg over til Sjælland og se, hvordan det er herovre, men det har været mega fedt. Fantastisk klub. Det har været meget bedre, end jeg har kunne tage håb på. Det er rigtig fedt, og det er mit andet år på efterskolen, hvor jeg også har det mega fedt, og det klinger bare. Og til de fans, som ikke ser så mange U17-kampe måske, hvad er du så for en type forsvarsspiller? Jeg er meget høj, så jeg er god i luftspillet, og så er jeg lige god med begge ben. Kan se mange gode aflænger fremad i banen, både højt og lavt. Og så er jeg ikke bange for at gå ind i nærkampene. Fremhånden, tak for det, Max. Tak for det.